Og jeg ser den. Ja, jeg kan se den. Ja, det er der, ja. Der. Er den alene derinde, eller er der... Jeg tror, sådan en er kun... ja, det ved jeg eller ikke. Jeg skal lige til. En base eller et eller andet ved siden af. Ja, det bliver... Nå, det er selve, jamen, selve tårnet, det der tårn derovre, ikke? Åh, den er bevæget, der bevæger sig. Ja, men tårnet derovre, ikke? Derovre. Ja. Det er sådan et loot, det er sådan et loot-tårn. Okay. Åh, oh, skal vi prøve sådan her? Ej, den kommer jeg op, mand. Ej, den gør jeg ikke. Tror du? Eller hvad? Den er ikke pakket ud endnu. Den pakker sig ligesom ud. Okay. Når den er alarmeret. Og nu bevæger den sig. Nu kører den op igen. Ja. Skal vi prøve at komme over ved det der tårn der, og lige at kigge på... Ej, se, ja, lad os prøve det. Så er den der gule stige der. Ja. Nu er jeg nu, mand. Man kan heller ikke komme op ad stigen. Man kan ikke komme op ad stigen. Nej, der er trappen. Hvor er den hen? Kom. Jeg ved ikke, hvor den er. Side her. Okay, jeg er oppe. Fedt, jeg skal også lige op. Jeg kommer op. Er der en ordentlig... Oj! Jeg ved ikke, om den opdager os. To skill points. Åh ja, den kommer herover, Mikael, den kommer herover. Lad os tage ned, det er ikke derned. Ej, det er et lortet sted, det her. Den opdagede os. Hop ud over. Øjeblik, jeg skal se, hvor den er. Den står lige der, mand. Ja, den har foldet sig ud. Kan du ikke se, at armen er ligesom ud til siden? Jo, den står bare fronten lige ind imod mig nu. Kom nu væk. Jeg er klar for, når du er. Når du smider MP'en, så går jeg frem og skyder tre rolls. Den må lige ved at opdage mig. Den opdagede mig. Der er EMP på. EMP. Kom nu, skud den rocket ud, mand. Der er ikke endnu, han er langt tør. For den første. Væk. Jeg får lige en til. Op ad stenen, kom nu. Ja, jeg er op ad stenen igen. Okay, jeg kommer op på den anden side med EMP. I ser... Øjeblik. Jeg skal lige lidt tæt på her. Ej, den tager bare intet skade, mand. Jeg har ikke flere raketter nu. Skyd på den! Ja. Det giver sådan en alarm, når du skyder de der raketter af der. Ja, den skyder efter mig nu. Ja, de kommer der, ja. Raketterne. Shit! Her er jeg nede. Fuck. Jeg prøver at komme over til dig. Shit. Jeg røg ned her. Jeg prøver lige at komme rundt. Jamen, har han set dig overhovedet? Nej, det tror jeg ikke. Okay. Ja. Den tager bare intet skade i de raketter der. Jeg prøver at komme over for dig op. Jeg lægger mig lige ned her. Den kører nu? Fedt. Ja, jeg prøver at komme over til dig. Ja. Kan vi vide, om der er et eller andet weak point på den, eller sådan noget? Og den skyder nu! Shit! Fuck. Nej, du dør også nu. Ja. Hvordan vidste den, jeg var her, mand? Jeg tror bare,